Morten Brødbæk, du spillede i dag din anden kamp i badmintonligaen for Aarhus Elite. Du taber godt nok i to meget tætte sæt. Hvordan ser du kampen? Jamen, jeg synes sådan set, at jeg er rigtig fin med, og sådan noget. Jeg bare mangler lige skulle lige det sidste i den afgørende del af sættene, så det er faktisk rigtig ærgerligt. Har du spillet mod din modstander før? Ja, nej. Hvordan er det at spille foran så mange mennesker? Nu er det jo ikke noget, du er vant til. Jamen, det er selvfølgelig utrolig, utrolig fedt. Det har været to rigtig, rigtig gode oplevelser for mig, og jeg håber selvfølgelig, at der kommer flere. Det er utroligt. Tak skal du have.